Det er fedt, premiere. Fedt. Kæft, hvor er det bare dejligt at være ude. Det er så dejligt at være ude. Tager vi det stille og roligt? Det tror jeg også, det er medicin i dag. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, alle dem, der har stresset for morgenen, de bruger alle deres kræfter inden middag. Ja. Jeg vil sige, der begynder... Jeg var lige 1,5 minut på Facebook, der skinner sølvdagen lige i øjeblikket, synes jeg. Ja, det synes jeg. Jeg brugte ikke for lang tid på det, fordi det kan man ja, det kan man blive godt stresset over. Ja, man må hjem og lykke til alle kammeraterne senere i dag. Ja. Så blev det dagen. Og hvilken dag det blev. Der er dejlig sol og god stemning, og også godt med folk ved åen, men sådan er det jo. Sådan er det jo her, den første dag i sæsonen. Vandet ser godt ud. Der er god træk i, der er ikke så voldsomt meget af det. Men det har en fin temperatur og en fin sådan farve, så nu er det sådan set bare med at komme i gang og få fisket lidt. Her er den første dag i sæsonen, der er chancerne måske lidt større, end de er på anden og tredje dagen. Men der er også flere folk ved vandet, også selvom det er en hverdag. Det jeg bare kan sige, det er, at der er noget helt særligt ved den her dag. Det er fantastisk at være ude. Det er fantastisk at være her. Og det er fantastisk at se frem mod sådan en sæson, som man ikke ved. Hvem ved? Måske bliver det i dag, eller måske bliver det næste gang, eller næste gang igen. Der er fisk i hvert fald, og der er laks på træk, og det er sgu bare fantastisk at være her. Fantastisk at gå herude i engen og få kastet lidt. Få snakket med nogle folk, få set, hvordan fluen går i vandet, og ja, det er bare så fedt at være i gang igen. Det bliver et godt år. Det bliver en god sæson. Nu er vi i gang. Jeg har lige listet med livs premiere-laks. Hugge, og så drøn det opstrøms, og jeg har ikke ramt en med den på noget tidspunkt. 6-7 gange oven ud af vandet. Fuldstændig dyb. Ja. Min backing ude lige nu, så mindst 30 meter ude, der kunne vi se den vælte rundt op i overfladen, og så sagde det. Det er lige før du ryster stadig. Ja, det gør den. Jeg kan mærke det, Peter. Jeg har slet ikke haft det, så det har været helt roligt hele resten af dagen og sådan noget ting der. Men jeg kan mærke lige nu, Peter. Vi skal ned og fiske nu. Det skal vi. Jeg kan mærke. Nu skal vi til at fiske igen, og selvom der er mange ved åen sådan en dag som i dag, så er det altid godt lige at sørge for lige at tjekke af med dem, man sådan fisker omkring. Så der går en herre derude og fisker. Selvom der egentlig er rimelig god afstand og sådan nogle ting, så synes jeg, det er god stil lige at få spurgt, om det er okay, man går i gang der, hvor man går i gang. For der går ikke nogen på min egen kant, men der går jo en modsat. Så derfor, inden jeg ville gå i gang med at fiske her, det stræk jeg godt kunne tænke mig, så råbte jeg ham lige an og spurgte, om det var okay, at jeg gik i gang i forhold til, så er der i hvert fald ingen sure miner. Og så er alle glade og godt tilfreds, og det er bedre at tage en snak til at starte med, end at der er nogen, der bliver træt af, hvordan og hvorledes tingene foregår. Så husk lige at få afstemt og få lige hørt og få snakket og sådan noget. Folk er glade og godt tilfreds på sådan en premieredag her, men der er ingen grund til at gå direkte op i røven på de andre. Hvis man kan finde lidt vand for sig selv, så er det fint. Og spørg altid lige først, hvis man er i tvivl, om man går for tæt på. Det værste, der kan ske, det er, at man får et nej. Nu skal vi i gang. Nu har vi fisket lidt her til formiddag. Snakker vi et par stykker, der har mistet nogle fisk. Jeg har ikke rigtig set nogen. Så er det altid godt lige at køre op forbi Laksens Hus, som er det her sted, hvor man får indvejet tingene og sådan nogle ting der. Men også det her sted, som virkelig har gjort meget for laksefiskeriet sådan i Danmark generelt. Så det er altid godt til premieren lige, og efter man har fået lidt frokost, så lige køre op der forbi og se, hvordan der var ledes, og se en af de her mytiske fisk, som jo er lidt mytiske her til premieren. Så det gør vi nu. Det var fint. Sæt ned i bilen.
omkring 25 pund, eller omkring godt nok et bæst, den der. Nu fortalte stemmerne mig inde i mit hoved. Nej, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men der er i hvert fald et eller andet, der siger til mig, at jeg synes sgu ikke, min synke 6 spids, den er hissig nok, så jeg skal have en synke 8 på. Og det her, det er lige her, hvor jeg tror, hvis der er en fisk, så er chancen lige her størst. Og så skal man fandme lytte. Man skal lytte til sin egen intuition og sådan nogle ting. Så nu sætter jeg en synke 8 spids på. Det er det rigtige at gøre, så det er det, jeg gør. Husk at lytte til intuitionen, fordi den er tit sådan, hvad skal man sige, på et eller andet, jeg ved ikke, nu er jeg ikke så meget for at snakke om underbevidste planer og alle sådan nogle forskellige ting, men meget af ens erfaring ligger jo i hvordan og hvorledes man lige observerer en situation og noget af den stil. Og jeg skal have en synke 8 spids på nu, så det er det, der kommer på. Nå, så tror jeg, det vil være tid til, at vi smutter hjem for i dag. Det har været en god premiere, hvor vi har mødt alle mulige gamle kendinger og gode venner fra for længe siden også. Vi har ikke fået nogen laks i dag, men sådan er det jo. Og sådan er det også at være på premiere. Man fanger ikke en laks hver gang. Så var det ikke så helt så fascinerende og helt så fedt. Så det er dælmed og dejligt at være ude. Det er fantastisk vejr. Det er fedt at være i gang. Nu venter en kommende spændende og en vild ny sæson. Knæk og bræk. Vi fanger nogle store fisk til de her premieredage nogle gange. For sådan en 3 år siden eller sådan noget, 4 måske, tror jeg det er. Jeg har taget til Storåen og fisk på premieren, og der er sådan en bestemt stræk, som jeg rigtig godt kan lide, hvor jeg har fået et par gode fisk, og som jeg troede virkelig meget på. Så jeg var helt klar, jeg havde sovet ude ved åen, og så klokken 4 om morgenen, så gik jeg ned og satte mig det sted, jeg gerne ville. Så sad jeg bare og ventede indtil og håbede på, at der for det første ikke ville komme for mange folk, men sådan så, at hvis der kom nogle folk og skulle til at gå i gang og sådan noget, så havde jeg lige de der 50-100 meter, jeg troede allermest på, så vidste jeg, at jeg ville være den første år. Og det år, der havde jeg bundet nogle sådan lidt store fluer og sådan noget, for jeg tænkte, det er tidligt på sæsonen. Så havde jeg lavet en flue med sådan en lakseflue med en wriggle tail for at prøve det. Og den troede jeg rigtig meget på, og sad der og ventede og sad og var klar. Så kunne jeg se, at der kom en bil og ned, og det var nogen, jeg havde fisket med, fordi de fisker også altid det samme stræk der til premieren. Så kunne jeg se, at de fik gjort klar og begyndte at gå ud mod mig og sådan nogle ting. Så da han kom hen ved siden af mig, ham den ene af de fiskere der, så fik jeg lige sagt hej og godmorgen og sådan noget, og så snakkede lidt, og så gik han et stykke længere ud og startede. Og så tænkte jeg, okay, så må jeg jo fiske det nu. Det var blevet lyst og sådan noget, så gik jeg i gang med at fiske. Jeg følte virkelig, fluen den fiskede godt og sådan noget. Men jeg havde lidt problemer, synes jeg, for det den der wriggle tail. Det var sådan, som om den ikke rigtig gik ordentligt og sådan noget. Så jeg var sådan, men jeg havde bestemt mig for, at nu skulle jeg fandme prøve at fange noget på den. Og så fik jeg så fisket det der stræk ned, og så til jeg ikke troede på det mere, så gik jeg hen og satte mig hen på bænken lige lidt længere hen ved parkeringspladsen. Så jeg kunne ikke forstå, hvorfor ham der han ikke kom tilbage. Hvorfor det tog ham så lang tid. Og så kom han så noget, 20-25 minutter senere, så kom han tilbage, slæbende på en blank laks på 17,2 kilo og 1,21 meter. Og den havde han fanget lige der. Og det er jo aldrig fedt, nej, det ved jeg ikke, om det aldrig er fedt, at der er nogen, der fanger en i noget i ens bagvand. Men det var i hvert fald en laks, som, man kan sige, den gad jeg godt have fanget, lad os sige det sådan. Og så sad vi der og snakkede frem og tilbage, og den der laks, den var så blank, og den var så stor, at jeg sad sådan og kiggede på den, og så kiggede jeg sådan ud i åen. Der stod hun ikke så stor deroppe, og så tænkte jeg, den kan ikke have været derude. Altså det der bæst der, og det er vitterligt, altså et bæst, den kan sgu ikke have været derude. Men jeg fik så snakket lidt med ham her, og det viste sig så, at han havde fisket op i Storåen i, på det tidspunkt, 39 år.
Han var med i vandplejeudvalget og alle sådan nogle forskellige ting der. Havde været med til at lægge gydegrus ud og sådan nogle ting. Og så kan man jo ikke andet end tænke, at hvis der var nogen, der havde fortjent sådan en fisk, det var måske ikke tosse mig med mine 4-5 år i Storåen og travlt og ikke har fået brugt så meget tid på at lave vandpleje på det seneste, som jeg godt gad og sådan nogle ting. Hvis der var nogen, der havde fortjent den fisk der, så var det sgu ham. Så sådan er det. Sådan er der også nogle gange noget karma. Men det var saftsus med en vild fisk, den der. Og jo, jeg ville da lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke godt gad havde fanget den. Men ham der, han havde fortjent den laks. Det havde han.